sidder med en slash 4x4, som har fået en ny modtager. Den anden var faktisk defekt, så der er kommet en ny modtager i. Problematikken er så nu, at nu snakker bilen og senderen jo ikke sammen. Det vil sige, når jeg tænder for fjernbetjeningen og tænder for bilen, der kommer lys i, jamen så kan jeg ikke styre bilen. Jeg skal have den her sender til at fortælle, at den skal snakke sammen med den her modtager. Og det vil jeg lige vise jer, hvordan jeg gør. Så jeg slukker lige senderen, og jeg slukker lige bilen igen. Først så skal vi sætte modtageren til at søge efter den sender, den skal styres af. Hernede på modtageren på Traxxas TQI-systemet, der er en link-knap. Den holder jeg simpelthen i bund. Så tænder jeg for bilen for at sætte noget strøm til. Så kan man se, at dioden nede på modtageren, den blinker rød. Jeg ved ikke, hvor nemt det er at se på videoen, men den blinker altså rød lige her, hvor jeg peger med skruetrækkeren nu. Så for at fortælle den, skal snakke sammen med den her sender, jamen så skal jeg trykke Z-knappen ned oppe i toppen. Så den holder jeg bare i bund, og så tænder jeg for senderen hernede i bunden. Bip-bip. Så kan du se, så kom dioden her til at lyse grøn, og dioden nede på modtageren skiftede fra blinkende rød til konstant grøn. Så nu kan jeg faktisk kontrollere bilen med den her sender. Så det var rimelig easy. Måske skulle jeg faktisk lige vise jer, hvordan man nulstiller ESC'en. Når man nu har skiftet modtager det hele, så kunne det godt være en god idé at få nulstillet alt det her. Det gør jeg faktisk ved at slukke bilen og have senderen tændt. Så for lige at kalibrere ESC'en ind, så trykker jeg on-knappen nede på ESC'en og holder den i bund, til dioden skifter fra grøn til rød, og så slipper jeg. Så venter jeg bare et øjeblik, så blinker den rød én gang. Så giver jeg fuld gas og holder fuld gas i bund, så blinker den rød, og giver fuld brems og holder fuld brems i bund, så lyser den grøn. Det vil sige, at nu har jeg kalibreret gassen og ESC'en sammen. Jeg vil lige prøve det en gang til, så alle lige kan forstå det. Jeg slukker altså lige bilen igen. Så kører jeg lige kameraet lidt tættere på, så man også kan se, hvor jeg har mine hænder henad. Så jeg tænder for speedoen og holder knappen i bund, og den skifter fra grøn til rød, så slipper jeg knappen. Så blinker den rød en gang, så giver jeg fuld gas og holder fuld gas i bund, så blinker den rød to gange, og så kører jeg over i fuld brems. Sådan der. Så er speedoen og senderen nu kalibreret op, så at den også kan give stille og rolig gas. Jamen, det var rimelig easy. Inden jeg lukker ned til modtageren her, så giver den lige en ordentlig gang fedt rundt i kanten, sådan at der ikke kommer vand ind. Det er ret vigtigt, at man lige sørger for at skærme af så meget som muligt. Sådan der, så er jeg klar til at lukke. Hvis I har nogle spørgsmål, så er I velkommen til at lige skrive ind på support@morfars.dk. Det kan være, at du har en bil, der ikke vil, som den skal. Eller så er der altid flere tips fra værkstedet. Der er selvfølgelig copyright på. Jeg står på kamera og lyder mig selv. Husk at lige at abonnere på YouTube, eller like os på Facebook. Ind på Facebook, der kan du også skrive nogle spørgsmål, hvis du har noget, du synes, jeg skal kigge på.